Hej. God aften derude. Det er ved at være sent i Saxes. Klokken er 10:10. Og jeg skal snart til hjem. Men før jeg skal hjem, så vil jeg gerne lige svare på et spørgsmål, som Jakob fra onlineprofilering.dk går ind og tjekker ham ud. Ung iværksætter, up and coming, ligesom mig og jer andre, der sidder og kigger med derude. Jakob, han har spurgt til, hvordan jeg håndterer kunder, som er langt bagude med betalingen af deres regninger. Du skriver, at du har nogle kunder, som er langt bagude med betalingen, og det stresser dig lidt, fordi at... Ja, det skriver du faktisk ikke, men det er jo klart, at det stresser dig, fordi at man skal jo penge i kassen for at kunne leve som en virksomhed. Og det er faktisk også det, jeg vil sige til dig som råd, at det er du simpelthen, du er nødt til at få de penge hjem. Du er simpelthen nødt til det. Det er det vigtigste ved at drive en forretning, det er, at du rent faktisk har penge i kassen til at betale dine lønninger og dine regninger. Det er noget af det vigtigste, det er den vigtigste disciplin nærmest i at drive en forretning, det er at kunne holde styr på og få pengene ind i tide til, at du skal betale dine regninger, så du har sådan et pænt flow, og du aldrig står lige pludselig og ikke har råd til at betale dine regninger. Måden jeg håndterer det på, det er ganske enkelt. Jeg følger de regler, der er for, hvornår man må sende folk en rykker. Og så ryger de til en kasse, lige så snart jeg har mulighed for det. Altså, jeg er ikke tålmodig på det punkt. Jeg sidder ikke og venter på, at folk får taget sig sammen og prøver på at ringe til dem 100 gange og snakke med dem om, ja, men kunne du ikke godt, og så videre, og så videre. De ryger bare direkte videre til en kasse, hvis de ikke betaler deres regning. Og det gør de, altså der er jo de her regler for, hvornår du må sende rykkere, og hvornår du må sende folk til en kasse, og dem følger jeg jo, men jeg sørger altså også for, på dagen, hvor jeg har lov til at sende dem en rykker, så får de en rykker, hvis de ikke har betalt. Og nummer to rykker får de også på dagen, hvor jeg har lov til at sende dem den rykker, og på dagen, hvor jeg har lov til at sende dem til en kasse, der sender jeg dem videre direkte til en kasse. Og jeg plejer som regel før, der går jo 7 dage, efter de 8 dage, så vidt jeg husker, er det 7 eller 10 dage, det kan jeg faktisk ikke huske lige nu, når jeg sidder og snakker om det. Er det 10 dage? Det kan godt være. Nå, uanset om det er 7 eller 10 dage, der går et antal dage, før du kan sende den første rykker. Grunden til, at jeg kan huske det, er faktisk, fordi Dineo fortæller mig, de nye regnskabsprogrammer, som jeg bruger, fortæller mig præcis, hvornår jeg må sende dem en rykker. Så det følger jeg bare, derfor behøver jeg ikke selv at huske på det. Så det er så dejligt nemt. Det kan jeg klart anbefale. Hvad var det, jeg var i gang med at sige? Jo, inden du må sende den første rykker, så går der jo lige de her par dage. Og der plejer jeg gerne, når vi er kommet 2-3 dage over betalingsfristen, så jeg ligesom er sikker på, at det ikke er fordi, der er en eller anden forsinkelse med banken og et eller andet, så får de en påmindelse. Så der sender jeg bare en fin og venlig påmindelse, hvor jeg siger, jeg kan ikke se din indbetaling nogen steder. Er du ikke sød lige at kigge på, om du har husket at betale regningen? Hvis folk ikke reagerer på den, så kører jeg bare benhård rykker proceduren. Og hvis de reagerer på den og kommer med en eller anden grund til, hvorfor de ikke har betalt, så lytter jeg selvfølgelig til det og beder dem pænt om gerne at indbetale inden for de næste par dage. Og når vi så kommer over den frist derfor, hvornår jeg må sende min rykker, så får de en rykker med sammen. Og det er fordi, at på det tidspunkt, der har du jo leveret din ydelse, det har du jo også i din forretning. Du har leveret et stykke arbejde, det har vi jo i hvert fald i Saxis, når vi fakturerer nogen. Og på det tidspunkt, der skal vi altså have vores betaling, fordi vores udgifter er afholdt på det tidspunkt. Vi har jo haft en masse udgifter forbundet med det virksomhedssalg, det nu drejer sig om. Og det vil sige, når først handlen er sket, når først er sket et salg, så kan vi altså ikke vente længere, så har vi allerede ventet i lang tid på at få vores betaling. Og vi driver ikke forretning for sjov. Vi gør det, fordi vi gerne vil drive en sund og rask forretning og tjene nok penge til, at vi kan vokse og udbrede vores services og hjælpe endnu flere mennesker med at få solgt deres virksomhed eller finde den virksomhed, de gerne vil købe.
Og det koster penge. Så igen vil jeg sige, lidt ligesom da jeg svarer på det her med at have venner ansat, og også det jeg svarer på omkring med partnere, som måske ikke arbejder ens, og man er måske utilfreds med, hvor meget ens partner arbejder. Man er simpelthen nødt til at prioritere forretning. Jeg ved godt, at du gerne vil være flink over for dine kunder, og yde en god service, og lytte til, hvad de har at sige, og sådan noget. Men når det, lige præcis når det kommer til betaling af fakturer og sådan nogle ting, så er man altså nødt til at være lidt hård, altså, og lidt kontant omkring det, og bare sige, men den skal bare betales. Der er ikke noget at diskutere. Så det kan godt være, at du kan overtale mig til at give dig noget ekstra, eller et eller andet på en eller anden måde, hvor jeg yder noget ekstra service, fordi der vil jeg meget gerne, gå den ekstra mil og give den en ekstra skalle for, at du får en rigtig god oplevelse. Men når det kommer til betaling af regningen på det beløb, som vi har aftalt, at du skal betale for den her service, jeg giver dig, så er jeg iskold. Så er jeg ligeglad med, hvad du har af årsager og grunde til, og din syge moster, og derfor kan du ikke, og der skal bare betales. Fordi det er mit levebrød, det er det, jeg skal putte på mit rugbrød. Altså, og det er det jo. Altså, og jeg kan ikke leve af dine undskyldninger om din syge moster. Det kan jeg ikke spise, det mætter ikke særlig meget. Så jeg er nødt til at have noget betaling, sådan så jeg kan leve, og jeg kan blive ved med at drive den her forretning, og jeg kan blive ved med at hjælpe dig. Det er jo, kan man sige, din forretning. Hos os, der er det jo faktisk sådan, at de fleste kunder, de kommer kun igennem vores forretning en enkelt gang. Så vi får desværre ikke lov at hjælpe dem flere gange som regel. Men i din forretning vil det jo være sådan, når du laver online markedsføring og webudvikling og sådan nogle ting, at der skal du blive ved med at hjælpe de samme kunder som regel i lang tid. Og det vil sige, det er jo årsagen til, at du skal have din betaling. Det er jo, at så kan du blive ved med at hjælpe de kunder med at skabe gode resultater af deres forretning, eller skabe bedre resultater. Og det kan du jo ikke, hvis ikke du får penge for dit arbejde. Og du arbejder ikke gratis. Og som Jesper Nordbøl så godt sagde, tak for den, Jesper, i en af sine sidste vlogs, hvor han også snakker om dårlige betalere, så sagde han, jeg driver ikke bankvirksomhed. Jeg lever ikke af at låne penge ud til folk, så at du ikke har pengene lige nu, det er ikke mit problem. Så må du gå til en rigtig bank og låne pengene der. Jeg skal ikke låne dig pengene, fordi du ikke lige har dem lige nu. Så må du spørge dine venner, eller dine forældre, eller en, altså, du kender, eller din bank, eller jeg er fuldstændig ligeglad, om du så skal på Vivus og lave et eller andet snusket lån derinde. Jeg skal bare ikke være bankvirksomhed. Jeg skal ikke låne penge ud til dig. Det er ikke det, jeg tjener penge på. Jeg tjener penge på at lave online markedsføring, for eksempel, og webudvikling, eller jeg tjener penge på at sælge folks virksomheder. Jeg skal ikke drive bank. Så jeg låner ikke penge ud, så derfor så er du desværre nødt til at betale nu med det samme, som vi har aftalt. Ja, det er simpelthen mit råd til det. Der er du simpelthen nødt til at være iskold og benhård omkring det. Fordi det er det, du lever af. Og det er det, som berettiger, at du kan blive ved med at have din forretning. Og hvis ikke du kan lykkes med det, så har du ikke løst din opgave som iværksætter, som jeg også sagde omkring det her med partneren. Det er lige meget, at du er en flink fyr, hvis du ikke har lykkes med din virksomhed. Fordi så er du bare ikke en god iværksætter, så er du en rigtig flink fyr, men så er du ikke nogen særlig god iværksætter. Iværksætter, det handler om at drive forretning. Så, når folk de er en dæk over for dig, så må du simpelthen være en dæk lige direkte tilbage i ansigtet på dem. Det er min løsning. Kan du have det godt?